Jeg kan lige vise, hvordan man sætter det op, så det er nemt at have med at gøre for mor. Se, hvis alle de her, der er hernede, der behøver på processen, der behøver man kun at klikke én gang. Nu gør jeg lige det. Jeg har jo den her liggende, den fjerner jeg lige. Upski, sådan. Nu har jeg den så liggende herop. Det vil være udgangspunktet med hos jer. Og jeg højreklikker og siger fastgør til proceslinjen. Ups, så ryger den hernede, så er den på proceslinjen. Og så er det, man kun behøver at klikke en gang. Nu flytter jeg den lige herhen, for der plejer jeg den liggende. Så klikker jeg på den. Og så åbner den Google. Og jeg ville jo gerne have, at det var Google. Gmailen den åbnede, så den går jeg lige hen og åbner. Så har jeg åbnet Gmailen, den har vi her. Og den skal lige være færdig med at køre her, så den har hentet det hele. Det har den nu, når der er ro heroppe. Så går jeg herhen og siger herhen i øverste højre hjørne og ned på indstillinger. Og går hen ved opstart. Og der kan du se, åbne en bestemt side eller række, der skal være prik. Den skal være markeret, den her selvfølgelig. Og du kan se i øjeblikket, der siger den er startsiden. Det er bare Google, og det vil jeg gerne have lavet om. Og nu har jeg jo ændret den i forvejen herhen til, at det var Gmail. Så jeg siger, at jeg vil bruge den aktuelle side. Og så kan du se, så optræder Gmailen her. Godt, og det skal jeg lige godkende, så jeg går herhen og klikker og siger redigere, og der står den rigtige adresse, så den gemmer jeg sådan. Så har jeg ændret det. Jeg kan prøve at lukke den, og så næste gang jeg tænder, så er det Gmail, der tænder. Ups, som I kan se, det er Gmail, der tænder. Godt. Og så kan jeg prøve at sige send, så burde jeg kunne se, at det kan jeg ikke. Jo. Så har vi så her mødeindkaldelsen her, og så ligger linket her, og så er det jo bare at klikke på det. Det virker ikke nu, for nu har jeg lukket indkaldelsen ned, men det er sådan set bare den her, man skal klikke på. Ikke?